kong Christian den 10. nedlagde grundstenen til frimurernes bygning på Blejdomsvej i København. Denne bygning, ja, når man ser den, virker den stor, men i virkeligheden er den dobbelt så stor. Den har ligesom isbjergene, det er kun en lille del, der er over overfladen. Den blev bygget langt ned. Alle tegningerne til denne bygning lå inde i kongehuset, og derfor blev det styret hele byggeriet. Og det er det blevet siden. Og denne bygning har magten. Den er ligesom edderkoppen, et net. Ja, den er større end Christiansborg, og den har også meget mere magt end Christiansborg. Herfra styres hele Danmark. Og det gør den igennem blandt andet 24 ministerier, hvor alle, der er i disse ministerier, er frimurer, og de har den totale magt. Der er ikke en by undtaget, der findes en frimurlåse. Godt nok i en mindre format. Det er en del af frimurens magt. De har magten i hele Danmark. Alt, hvad der foregår her. Jeg hedder Knud Jacobsen. Jeg er formand for partiet Folkets Ret. Et parti, der er stiftet af nogle mennesker, der vil prøve på at lave Danmark bedre. Og det kan blive bedre, og det skal blive bedre. Vi skal bare stå sammen. Her ser vi en bygning fra denne lille bygning, som er blevet partiets kontor. Herfor kæmper vi for et bedre vejr og bedre Danmark. Derfor beder jeg om alle sammen at komme sammen og melde ind i partiet, for vi er nødt til at stå sammen imod frimureriet.